Rising Danger. Vi spiller Borderlands igen. Og de her to afsnit her, de er lige efter hinanden. Fordi I kan se, vi sluttede samme sted. Eller sluttede og startede samme sted. My friend, you will die. Det skal du sige. Nå, jeg har solgt en lille smule og sådan noget. Jeg skal egentlig lige købe noget armad. Det er ikke min vilje. Ellers skal du noget min. Det gør du alligevel. Det er jo. Hvad vil du have? Mange skud? Vil du have et sådan en klump skud? Ej, der gik jeg level af at skyde på dig. Gik du level af at skyde på mig? Ja. Ej. Hvor underligt. Skyde af røven. Hvor mange kan jeg købe? Nå, ikke flere. Det er stadig ikke nogen bubble blast, han tager næste level. Og launcher. Sådan. Er vi klar? Go! Go! Det er bare en tar... Det kan ikke tage sig til oppe, vel? Næh, for der er ikke noget oppe. Hvis vi bare går efter diamanten, tror jeg. Den fører os frem til de forskellige. Skal tror ikke, vi skal lede. Nå, nå. Ja. Jeg sprinter bare frem. Det er ikke i orden, jeg vil have dig med til at kæmpe. Nej. Jump. Jeg leger sådan med en badass fireburner, når man siger, jeg vil rigtig gerne have noget hjælp. Ja. Jeg kommer tilbage så. Fuck, der er sgu da også en badass fire demon dude-agtig noget her. It's dead. Ja, der er også en lige frem. Åh, du kan mærke den. Fuck, hvor mange dør. Sådan. Den var da overhovedet ikke så slem. Bagfra. Nej, den dropper jeg. Den er for langt væk. Nå, frem med os. Om nom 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 nom. Fuck, den er stor. Det er en king. Men den døde godt nok hurtigt. Det er fordi jeg gik om bag den og sprayede lortet. Ja, og så vendte den så om, så jeg hører spray på den. Det er en mega effektiv måde at gøre det på. En psycho. Må jeg ikke nakke ham, må jeg ikke nakke ham? Du nakker den bare. Nej, der er den første krukke med. Min shit. Hvad laver du på jorden? Det ved jeg ikke. Men jeg står sådan lidt. Jeg har sagt, at jorden den er beskidt, og du skal ikke slikke på den. Det er dumt, det. Det er ikke min vilje, far. Det er en dum idé. Hvad er det for en våben, jeg mangler? Jeg har en no. Ja, vi har den første del med. Jeg står lige og hygger om. Så skal vi bare have resten. Nå, kom. Ja, vi skal videre. Jeg finder ud af, hvilken våben, jeg mangler. Nå, der er op her. Chrome sidearm, du er den. Har du solgt den? Nej, det var bare den, jeg ikke kunne finde. Den lå bare i min inventory. Eller også. Nå, okay. Er den så god? Ja. Yeah. Jeg synes, den er lilla. Er den lilla? Du kan jo bare se, hvor hurtigt den skyder. Nej! Jamen, det er også fint. Der er en liv til dig. Ja. Går med, at man skal købe en SDU til pistoler. Ja, jeg købte det til combo rifle, sniper og hvad hedder det, launcher. Du er så glad for launcher egentlig. Jeg bruger den egentlig ikke så meget, men synes den er god nok at have til på et tidspunkt. Problem? Måske. Nej, smid noget ild. Tak.
Dø nu! Selvfølgelig skal jeg dø omme bag den. Den her dims. Ej, hvor irriterende. Så står jeg stille, så jeg ramte dig i ansigtet. Nej! Jeg var så tæt på dig. Nå, jamen det går nok. Jeg kan jo bare... jeg spawnede nede under dig. Så der er ikke så langt. Heldigvis. Og det er jo bare lidt penge, man mister, så... Jeg fik bruseren. Det er godt. What the? Det der, det var sådan set ikke lige forberedt på. Hvad skete der? Der er et eller andet, der eksploderede, og så døde jeg. Sådan lidt uheldigt, synes jeg. Jeg fik den! Hvorfor måtte jeg ikke få den? Fordi jeg... Men hvad er der ved den? Vi skal teste den. Hvad er det? Det er en assault rifle, en SAS assault rifle. Dem kan du ikke lide. Det er min! Den er i orden. Den er rød, så den kan jeg ikke have. Jeg er den modedyr. Du skal være gul. Det er eneste SAS. Her. Også. Hvad? Så løber jeg lige videre her den her vej. Ja. Hvad tager du efter repair kit? Du dør ikke. Jo, selvfølgelig dør jeg. Sig mig altid. Der kommer sådan en bro fyldt med psychos, så... Wow, shit! Jo! Jeg kan ikke finde repair kittet. Bare kigge op i luften, hvis det er der. Nå, nu ved jeg, hvor det er. Eller nede. Hvor som sagt, jeg ved godt, hvor det er. Vi skal bare lige over broen først. Nå, den her prøver at kæmpe mig over. Ja. Så jeg kommer lige med, så nakker jeg lortet for mig. Jeg har nakket dem. Der er vist kun en tilbage eller sådan noget. Ja, nu er der en tilbage. Kan jeg ikke få lov til at komme og spille her smart? Om nom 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 nom. Puff. Okay. Løb. Hvor er den så? Den er et eller andet sted herovre. Det kan jeg huske nemlig. Er du sikker? Ja, det ved jeg. Den hænger sgu da derop. Kom nu. Åh, fucking. Mathias, kan du måske komme og hjælpe mig? Nej, jeg kan ikke nå at løbe så langt. Jeg prøver. Problemet er bare, den der skide ting, jeg næsten havde dræbt, den kan ikke finde ud af at komme hen der, hvor jeg skal hen. Hvor irriterende. Ja. Den havde sådan et liv tilbage-agtigt. Ej, hvor irriterende. Ja. Nå, men jeg tror, jeg mest lige bag dig. Ja. New. Du cheater jo. For groft. Nå. Jumping. Dum. Nej! Ej. Du må altså også nå til. Jeg kan ikke nå at redde dig. Du må lade være med at løbe frem. Vi skal have det der repair kit. Tilbage med dig. Jamen, jeg har nok alt det der her. Jamen, det kan vi det når vi altid til. Se, nu har du fået en eller anden ny. Det var bare et pistol. Det er lige meget. Nå, og jeg kan godt se, hvor det er. Ja. Jeg prøvede også at komme derhen. Men jeg failede sådan lidt. Lige der. Hvad fanden laver du? Ikke. Uheld. Skal jeg vand på dig? Du kan gå over og aktivere det over hos klattrappen. Nå, nej, der kommer du alligevel forbi. Tager du en anden mission på? Nej. Jo. Ikke før jeg tønder den her ind. Hvorfor det? Fordi det kan være, at jeg giver os nogle ting, jo. Jeg tror, han... Åbner han op eller sådan noget?
271. Ah, okay. Min er bedst. Jo, han åbner op. Ja. Sådan. Hvad var det der? Der er en rød kiste. Og der er et eller andet til en Honda. Noget til mig. Ja, jeg kommer et lige. Et skjold til dig, som du sandsynligvis skal bruge. Til du kan vel også 300. Jamen, jeg har 591 i skjold, jo. Jeg har 380 eller sådan noget skjold. Skjold kan sælges. Ja. Og det kan den der nemt også. Kan den dårlig. Men jeg skal ikke finde noget. Det er ingenting ved den klassemod, jeg fik. Nå, videre og finde skal vi ikke, mad. Skal vi ikke ned? Nej, det er lige her. Så skal den næste. Ja, den. Yes, og den næste. Den er lidt længere fremme. Åh, okay, vi har 7. Ja. Sådan snart klar. Nå. Okay. Det har du ikke lige regnet med, kunne jeg se. Nej. Og der er en bruiser med en rocket launcher, kan jeg høre. Ja, og jeg kan mærke det. Eller også helt... Wow, han er kun badass. Ja, det er en... Det er værre, når det er crows... Nej, hvad hedder det? Bad Wolf. Hvad? Det er ikke det, de hedder. Bad Wolf, når det er næste playthrough. Jo, det gør det. Der er en launcher til dig. Jeg går op og tager den der Bandit Raider. Den er dårlig. Har du klar den? Den er dårlig. Men den var gul. Bare chef videre. Du skød ham. Hvad så? Ja, jeg skød ham. Den er lige heromme. Og her. Sådan der. Og så sådan. Så sker. Det var alle 10. Ja. Hey. Uha, der er en våbenkasse. Lige her. Foran. Back. Hvad finder vi i kassen? En SMG og en plasma til Siren. Er den... Hvor meget koster den værd? Ja, det er ikke. Men du tager den kan måske godt være noget værd. Det er den første SMG i lang tid, jeg har set være noget værd. Det er godt. Det vil sige, som har den samme værdi, som den jeg allerede har. Det vil sige 16.000. Fuck de spiders. Hvem? No. Det vil sige... Wow. Jeg får da godt nok min fugl hurtigt tilbage. Sådan der. Og jeg er halvvejs gennem level 27. Nå, det er kun når den angriber, den bliver hurtigt opladt eller sådan noget. Ja, vi skal afsted. Vi skal afsted, vi skal tage en mission af en. Hell vi har 3 styks. Har vi 3 styks mission? 3 styks, der skal tage en sende. Buha. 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 Rush coming east. Og nu er vi. Så er vi tilbage. Yes. Den der crashede lige. Vi ved ikke lige hvorfor. Jeg vil noget lege. Noget lege, hva'? Hvad er det crazy, du siger? Han eller noget. Vi skal jo bringe tilbage til ham, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg hører det ikke rigtigt efter. Nej, jeg hører musik, så... Ja, okay. Nå. Hey, hey, derude.
folk ud. Hvis I godt vil have en livshistorie for os alle sammen, så skriver I bare, så får I det. Nej. Okay, jeg giver gerne en. Nej. Men bare uden nævnt hele navn. Vi giver ikke fulde navne. Nej. Og vi har stadig noget privatliv. Nej, vi har ej. Jo. Jeg giver adresse til Mathias og hele lortet, hvis I har lyst. Nej. Jeg ved, hvor han bor, og han ved ikke, hvor jeg bor. Nej. Sødt for dig, hva'? Fyn kan da ikke være særlig stor. Oj. Du kan 100 km bare fra Odense til Middelfart. Ja. Ikke så stor. Og du skal lige vente med telefonen også. Jeg skal lige have den der gode kiste. Ved du, hvor langt vi skal? Nå ja, vi skal først til den anden telefon. Vi skal først... Okay, så den er vej. Hov. Laver jeg. Det var... trykker C. Typisk ting. Uha. Uha hvad? Uha. Jeg ved den der... teleport-fidus. Afsted. Afsted. Kom så. Tryk af. Husk tænd en bil med. Ja, du skød den sjovt nok væk, så jeg ikke måtte komme ind i den. Nå da. Meget fag for at sniffe sådan noget... apotekets alkohol. Det må du heller ikke. Jeg kan godt lide din, den holder sådan totalt skæv. Jeg skal sgu da ikke med dig! Altså, helvede. Nu skal jeg her langt tilbage for at få en bil. Du kunne være blevet inde i den. Det kunne jeg. Og ja, og så kan du gøre nu, så jeg slipper for at dø. Hvordan? Vil du teleporter før, eller efter jeg har taget kisten, før jeg hopper ud? Hvorfor skal jeg så teleport? Jamen, bare til det næste sted. Nå, ja okay. Men du skal lige vente. Ja, og jeg skal også lige have min bil. Kom nu, kør. Nu har jeg brugt alt mit boost bare på stedet, stort set. Ej, okay. Der er en sniper. Hold your ground. Nej, det er en assault rifle. Og en class mod til 22.000. Uha. Den skal lige testes den der. Det kan godt være, den kun er en burst, men... Njom. Op. Du tænker. Bare hop. Så skal vi den vej. Nej. Nej, den her vej. Den virker altså virkelig beast. Hvorfor en? Den der shotgun. Nej, den der... burst jeg fik. Okay. Nå, jeg venter i spænding på dig. Du er ikke noget skjold. Nej. Det har jeg ikke. Det var... Fordi jeg skal jo ligesom... i krig. For at komme hen til den der portal ting. Jeg er på vej. Yep. Jeg stormer bare igennem det hele. Jeg skal bare hen til den. Ja. Det er sådan okay. Jeg skal barberes. Lækkert. Godt at vide. Nå, aha, vi skal tørne de her missioner ind. Er det ikke den her? Det er sgu da ikke her. Der er en mission at tørne ind her, Mathias. Er det ikke her? Jo. Jamen, så tørner vi den her ind, og så må vi tørne resten ind i næste afsnit. Starte næste afsnit. Lad lige være, jeg skal teste den. Ja. Men jeg skal overleve. Så det er noget andet. Løb! Den er jo mega beast. Det skulle bare eksplodere, det der, hva'? Yep. Jeg skal se. Yeah. Nå, skal vi sige, at vi slutter af for den her gang? Jips. Og så må vi tørne resten ind i næste episode. Og få nogle flere, hvad hedder det, missioner og klar. Klar spillet. Vi er klar spillet. Total.
totalt. Farvel. Farvel.